Halløj, og velkommen til. Jeg har simpelthen fået unlocket den første af de her runic styles. Runic, eller hvad det nu hedder. Som er de der ekstra styles, man får efter level 100. Som I kan se, så de første tre, de er sådan... Ja, yes, stille og roligt. Så den næste, de minder lidt om. Men der er lige det der lille af noget, der lyser sådan ting. De er faktisk meget fede. Resten er virkelig grim, for der er sådan noget... grimt, men der er sådan noget grønt noget på, og det passer bare ikke sammen med alt det andet. Og ham her, eller ham her, hende her, får man så senere også... Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke vise jer guld her, men dem får man så... Der kommer et billede på skærmen, hvor der er billeder af guld, og hvad level man får dem i. Og dem vil jeg egentlig meget gerne have. Fordi jeg synes, de er okay fede. Og for guld. Den er også okay, synes jeg. Ja. Men vi startede sløjt ud, som vi plejer. Og så begyndte... Nu fik jeg snakket noget med, at... Ja, der var et eller andet med noget... Med noget træ i træk. Man begyndte at snakke om, og så... Vi vandt faktisk 3 games i træk. Og vi ville meget gerne have, det blev nummer 4, og så... Ja, det var kæmpe skuft. Blev det nummer 4? Det ved jeg ikke, det må vi se. Det var i hvert fald skuft, så meget kan jeg sige. Men vi er også gode, når det er skuft. Men er vi så gode? Det ved jeg ikke. Ja, lad os bare komme i gang. Hvad fanden er det for en movie, vi ser her? Nå, det er for et eller andet Batman-lort i items. Og så skal de jo lige lave en lille ting. Han er lidt tyk, synes jeg. Han er thick man. Ja, det er han. Han har taget et par kilo på sådan. Det er efter, han er fandme med at recorde filmen med dem der. Så, fucking thick man. Jeg er så oppe af kamebordet. Ja, det er der. Ved du hvad? I dag, der kommer vi på en vanvittig winning streak. Oh. Det er jo andet 4 games i går, der var 3 eller 4. Det var så ikke i træk, men... Men det er det, vi gør i dag. Nå, okay. Og ved du, hvorfor det er i træk? Fordi vi aldrig taber. Fordi vi har lavet både lavet døren og vinduet stå åben. Altså, som kun har 1 vindue og 1 dør. Det kan stadig godt trække, kan det ikke? Jo, men så er det jo 3 i træk. Hvis man har 2 vinduer og dør, så er det jo 3 i træk. Nej, det er fordi, du har 3 stående indenfor. Nå, okay. Så bare trækker ind. Okay. Ja, men så hvis det er 4, men så kan man ikke. Okay, kan man. Okay. Så. Okay. Okay. Ja, finder han shotgun. Du er good. Ja, altså der er en her et eller andet sted, men jeg er lige ved at drikke en skjold. Jeg fik dog ikke nogen shotgun. Så er vi good. Men jeg har fået en blå støvsuger, så... Han kan godt gøre. Ja. Ingen idé, om de lavede de to. Nej, de er nok... Wait. Ved han også? BP. Ja, han har et meget fucking navn. Tandem C 21. Og skal I prøve at ringe til det nummer der? Godt. Ved du hvad, vi skal lige den her vej nu. Det var i orden. Mere liv. Tactical. Og du sender bare den anden, de skyder stadig efter den. Og der er nede, jeg er der. Og der er en der. Det er ingen af. Hvad skal han den vej for? Det er vi ikke at få gang i det her nu. Men det var faktisk ikke worth. Det var faktisk dumt. Jeg er glad, at jeg ikke stadig sådan en bil, der bare smadrede igennem alt. Hvis jeg havde den anden, så havde jeg gjort det. Ja, jeg skulle lige til at sige, at der er stemmer ind. Ja, det er ikke lige set. Nu, det er døde igen. Nu er 2 op. Jamen, for hild, og de shaker. Han har også masser af skjold. Hvorfor har alle så skjold? Han har skjold. Han er fuld skjold. Så nu sætter du en marker der, hvor du gerne vil lande, og så lander jeg der. Der er en lille ø, jeg kender. Okay. Den skal vi ikke ud på. Okay. Crack ham den ene. Nice. Død! Jeg tager bare en blue fight her, han har crack ham der, så gemmer jeg mig bare, så kan du tage ham. Død. Nice. På tanken, eller hvad? Ja. Yeah. Wait, it's always me. Og det er nær. Det var Balotelli. Det er det. Arh, med helvede, altså. Fuck. Og hjemme shop. Shotgun. Der kommer dem.
Okay, Jeff. Okay. Wait. Ja, der kom to. Kan du nævne et land, der starter med O? Oman. Ja. Hvorfor? Det var fordi, det er det eneste land i verden, der starter med et O. Er det det? Nå, okay. Det vidste jeg faktisk ikke. Hvis man ikke ved, kender det land, så... Så er man fucked på sådan et spørgsmål. Ja. Og hvem kender Oman? Det ved jeg da ikke. Du kendte det jo også, Elsa. Der er en, der kommer ned til højre. Han ved. Der er nogen, der meget gerne vil sætte ild til alt. Føler jeg. Ja, jeg kan ikke lide det. Han er pyroman. Wait, hvor fanden er det fra? Jeg tror, det er dem der, som du var, snakket om før. Det kan godt være, hvor mange pile har de? Oh, lige ved mig. Ah! Hjælper det. Hallo. Det er så også nok. Vind ham. Jeg har lige noget healing her, så kommer han af PG. Kys mig. Jamen der er hans mate der nu, tror jeg. Måske. Vi sætter lige på en igen. I det busken? Det? Han er ham. Jeg har, hvor mange pile har han med den der? Hvad? Det er igen. Det var some hot stuff. Men han er altså, han spammede bare pile. Just keep driving. Jeg går bare. Jeg går bare 500 miles. Og så går jeg bare lige 500 mere. Har du nogensinde tænkt på, at det lyder som om de synger Tarteletter i den sang? Hvornår? Det der I would walk 500 more. Nej, det har jeg aldrig hørt til sommer, må jeg sige. På grund af at høre det, så kan du ikke høre andet. Nej, tak for det. Bare så lidt. Der er kun én, der har den high ground, og det er der ikke. Det er det. Den anden var oppe ved dig også. Det er der godt. Han hopper ned. Hæng du ja, der. Ja, så laver en ny high ground. Wait. What? Den røg han den vej. Ingen idé, men det fungerer. Let's go! Ham der han død. Let's go, han hoppede, han kom midtet. Du er også død. Jeg tror faktisk, jeg er død. Jeg har ikke noget at bygge med. Ja. Jeg tror, det er hans mate. Ja, yeah, jeg har en boo, det er det. Det laver jeg ikke, hvordan jeg laver om til en pump. Det behøver man ikke, når man er bedre spiller. Masser af damage. Oh fuck. Ej, hvis jeg havde en pump. Og Mads. Der røg streaken. Fuck. Åh oh, nej. Nu vil jeg gerne have en pump. Nu vil jeg gerne have en pump. Oh. Ask and you shall receive. Der er sådan en ikke ham. Står i vejen ras. Sådan en. All lilla eller Det er det faktisk all lilla. Så mangler du rigtig meget den skar, fordi den, eller den pin. Ja, det matcher lidt min skin. Altså noget af det i hvert fald. Hvad er din pickaxe? Den er også lilla. Wow. Eller den er faktisk... Altså nej, rarity? Ja, men den, nej, altså den er lilla farvet, men den rarity hedder vist sådan dark... Eller sådan noget. Jeg har fået mere liv. Yep. Jeg har aldrig med, at de kan skifte fys her. Never mind. Det kan de ikke. Hvor meget skjold har ham der haft? Meget. Is the answer to the question. Ja, hallo? Han nok. Så er det slut. Jamen, hvorhen? Jeg blev skudt tre steder fra. Nå, ham den ene er der. En af dem var skudt fra, der har han nok. Okay, han er 1 HP med. Du er en in-desk gamer. Ja, han er 1 HP. Det er 1 HP. Han har ramt sådan cirka 100... Er det Bimse 1 HP? Nej, sådan rigtig 1 HP. Nej, jeg rammer 5 på den afstand. Ja, ja, ja. Så lige det er 1 HP den her gang. Jeg ved godt, jeg siger også nogle gange 1 HP, og de så måske har 20, men... Ej, det var 1 HP. Hvor er det? Nej, det er alt. Man skal have 3 solos. Der er en close på at kunne passe på, at du bliver taget for den der. Ja, en nok.
De laser mig igen! Okay, det var ikke meget der, Mads. Jamen, det er... Altså, der er en. Om den anden. Det er en. Er det ham, der... Er det... Nej, der var to skud efter mig. Altså, der er to tilbage, og den ene er under os lige nu. What? Så det kan så ligesom kun være en. Så duller han. Jeg har ikke ramt et skud på ham der. Oh my god, oh my god. Nu er vi. Kom her. Jeg kan ikke bygge en mur her. Nu kan jeg ikke bygge. Jeg er død. Er jeg ikke død? Jeg er død. No. Nej, det er du ikke. Men det kan godt være lidt svært, fordi det, han er gerne... Nej, han er her nu om den ene. Han cracked den ene. Men er jeg ikke død? Nej, du er ikke død. Jeg er hvordan? Dig. Jeg kom hen til dig og holdt din væg. Mit net gik. Ja, det... Han har den ene. Hello! Nice. Let's go! Du behøver ikke net til noget. Eller... Jo, lidt gør du, men... Net er overvurderet. Ja, det er det. Men jeg skal ikke bruge til noget. Tror du nogensinde, der spawnede en lama på respawn-manen? Sådan oven på den. Det er ikke om de... Ja. Det ville jo kunne noget, hvis man bare sådan kunne få sin ven til at sidde fast inde i en lama, når han bliver respawnet. Han er herovre. Okay. Hans mate. Oh, det er hans mate. Hans mate var ligesom dig, Nufi. Hvad var det, han ligesom, løber altså meget for tid. Eggboon. Det er så ondt, når der er sådan blå fiskestanger, der så ligger lige ved siden af. Det er skam. Det er det. Hvor er sniper med en RPG, mate? Hvis han ikke har nogen af jer, så skal han jo ramme på range. Jeg skyder mor mod os. Nej, han er ikke en gamer. Nej. Men det koster den her vej. Ja, men kunne vi in this? Crack. Oh. Ej, så bliver mit kill i øjenket. Og det er dig. Okay, fint. Ja, det bliver jungt. Så er det okay. Jeg tror, det var en derovre også. Det var dumt. Så du forholdt dem? Ja, jeg havde ikke været andet på sådan noget, på noget, noget af de bælte sådan før, og så fortsatte videre ned, da jeg lige tænkte over, at du får damage af. Okay. Og så skal den anden, var der også. Åh! Oh! Okay, vi skal ind så. Jeg prøver lige at dræbe ham herfra. Okay, bare se, hvis du får først, så skal nok lige være lidt passiv, men han skal ikke lave sig vist. Cracked. Han er hvid, ja. Ja, det er så pikke, ikke så. Må jeg godt throw nu? Det er ikke. Godt throw. Det kunne have sket. Hvad skete, men altså nogle gange, der skal man også lige leve livet lidt. Kør det. Du er bedre end sniper for mig. Ja, det er, altså jeg kan godt lide effekt af det, man kan choke på, at komme frem, men altså... Jeg kan meget bedre lige skyde med dem. Ja, det kan jeg ikke. Du kan begynde at farme mechanical parts, det kan være, jeg kan nå at få en big pump i lobbyen. Jeg mangler 4. Ja, men jeg kan heller ikke lige se. Ej, der... Top battle bussen. Ja, men den giver jo kun 1. Så mangler vi stadig 3. Ej, det sker ikke. Og her er meget liv nu. Thank you. Kom. Hvad længe? Hvad kan jeg sådan noget? Det kommer. Jeg tror faktisk, jeg ruller. Der er en, der lige har bygget et fort herovre. Ja, jeg skal skyde en shock ved bordet efter ham. Der er en lige sådan af mig også. Nej, der er en, der bygger omkring mig. Åh, jeg troede, det var mig, der fik ham. Så havde jeg dobbeltdinget om fucking 84 i ansigtet, mand. Ja, men den gør ondt. Der var en anden en ude... Okay. Joink. Og han kunne ikke engang se os. Let's go. Det er også bedre. Det er de bedste fights. Ja. Hvor? Ja. Du døde ham. Yes. Ars, han er bare ligeglad. Han står bare... Eller... Rar. Hvad hedder han? Rex. Rex! Jeg kaldte ham Rar, fordi han sagde det. Rar. Det hedder emoten, han bruger. Han hedder Rar. Følg sporet, Nufi. Det kan du så komme igen knap. Vent, lagde du 500 brick? Ja. Okay, det var det, jeg havde mest af. Nu er jeg fuld. Der ligger lidt mere. Følg sporet. Jeg tror ikke på en flikker knap. Og så tænkte jeg, så fortsætter vi sgu bare. Hvad? Tak. Hvorfor satte du en væg? Jeg troede, at den ville springe. Han splodte sig selv. Jeg fik gælden. Wait, der er mere. Wait. What the heck? Brænder nu. Så det er store skjold. Nu brænder det. Lad nu være med vind. Bloomfighten der, mate. Ikke lige det der. Lad være med vind. Jamen altså...
Så gør du dog dårlig, mate. Ja, jeg kan ikke lige gøre det. Han har cracked os. Er der nogle fiskehuller? Ja. Mate. Jeg bruger for en voksen. Jeg kommer. Der er et stort skjold her. Hov, oh, jeg har brug for et stort skjold. Nej, for skjold. Knocked. Det er Batman, det går med mailen sammen med den. Ah, der er to. Eller hvad? Jeg tror, der er tre. Jeg tror faktisk, det er både Maiden, og så der er en anden. Okay, jeg popper det store nu, okay? Ja. Oh. Nice. Hvad er nok? Jeg sender lige den ene lidt rundt hey, her. Han er en død. Oh. Wait, der er okay, en tilbage. Han blev kastet rundt. Så, duen, de vil meget gerne. Jeg kan også lige lidt ind, bare lige at se. Og lige sådan lidt tættere på. 3 træk! Der er træk, Nufi. Der er træk! Der er træk os! Han rammer med den der infantry der. Men hold kæft, det kan også være belastende. Jeg føler, at der er dag... Jeg føler, at der er bullet time på, men det er der ikke. Nej, det er der ikke, nej. Men jeg føler, det er der. For jeg føler mange gange, jeg sigter på nogen, og så når de lige at rykke. Men det er måske bare... too langsomt. Ja, yeah, maybe. Ja, det er den to mand. De pickaxe fighter, vil du være. We end this pickaxe fight. Går du imod dem med en pickaxe? I want him. Havde du det åbent bare for at sikre? Nej. Det er balls. Det er det da i hvert fald. Det er big ball. Oh, funnies. Fik en RPG, og så den fik ham, når han smagte, der kom og redde ham, han fik han ud. Du havde set det. Prøv på hvilket perspektiv det er. Meget. Ja, jeg kan meget godt lide det, jeg synes, det er meget sjovt. Okay, det er drømmen. Ej, det er ikke det værste, jeg kunne finde dig. Finde dig? Flot kvinde. Det er super small brain, det der. Hvad mener du dog? Muligvis the smallest of brains. Ej, det var... okay, det indrømmer jeg gerne. Det var jo ikke mit brightest moment. Åh, han står stille der. Ja, men nu tænker jeg, det er på teammateen her. Bare lige kom ind. Jeg dræber mig alligevel. Lige kom ind. Jeg kender spillere, der vil have skudt der. Jeg respekterer det meget. Ja. Du ikke gør det. Hvad er det, jeg tænker på holdet? Der er mange matcher ham der. Shit, kønne. Ja, ikke igen, okay. Jo, igen. Meget igen. Det har aldrig været så meget igen før. Ja, der er kun én shockwave, så det er min high ground, det der. Ikke om... Jeg tror ikke, det er verdens største gamer. Nej, problemet er, at der er to andre hold, der skyder efter med buer. Tis my health. Åh, han har også en. The camp of the shoggies. Okay, de skal have det kill mig. Sindssygt. What is this? Tror bare, de har normalt shockwaves. Det er umuligt at blive healet end dig. Tror bare, de har normalt shockwaves. Jeg kan have hørt, du sagde, du havde kun én shockwave, så tænkte jeg, så shockwave du nok væk. Nej, du shockwave op. Kan jeg få et midkit bare for at holde lidt om? Når du fik kun en... Jamen jeg ved, hvor det andet er. Jeg tager bare det. Ja. Minis? Nej, jeg har ikke snakket med ham. Skulle lige til at tro, jeg kan døren. For at tjene. Nu er vi i det hopper, du skal hoppe af der jo. Sorry! Drop! Jamen det er for sent nu da. Fedt! Vi skal bare... Er de kører? Nu er vi. Masser. Oh, ja, det er ikke nemt. Det er fordi, du skal have en bue. Nå, du er nødt at køre nu. Der er sådan, jamen, det er slet ikke skuffet nok, det her. Du har også en stinkbue, altså. Kom op. Her. For you eat. Men lige nu, der har jeg en shotgun. Der er en busk nede også. Jeg er så meget tørst, fordi jeg skal have en...
Han har bare ikke heller ingen match. Det er skuffet, men det er meget push. Det kan vi godt lide. Han godt lide, når det er meget George. Ja, jeg har lyst til at hente det hans loot. Gør det. Fuck it. Kønne, jeg kravler! Du er fucking Spider-Man. Okay, mand. Det kan ingen mening. Okay, så kan man godt køre op ad den der over, hvis man bare kommer op ad en bedre vinkel. Ja, jeg kan det nok godt. Wait, han døde i stormen. Var det dig, der nakkede ham? Han døde i stormen. Nu er det jeg har et medkit mere, jeg har et medkit. Jeg har også, jeg henter hans loot. Ja, fuck. En gang til! Hvor er minisen af her? Ja, yeah, nu står de jo bare op, fordi nu får jeg ikke de kort med, tror jeg. Har du lidt der? Ja, jeg hoppede ned. Der afslørede måske lidt, hvor du var, men ja, lidt. Jeg tror bare, de havde regnet ud alligevel. Ikke match til det der problem. Ja, fuck. Det er jo meget. Altså. Ja, det er så, jeg er død. Jeg føler, det var et valid attempt på 4 i træk, og vi blev endda nummer 4. Men hold kæft, det var skuffet. Ja, det var godt kæmpet af dig, vil jeg sige. Ja, jeg synes, det ikke var mit. Det vil jeg lige vel sige. Oh, men du sagde, at der er ikke noget, der hed 4 i træk. Altså 4 i træk, der var ikke noget, der hed. Nej, præcis. 3 i træk, det er fint. Det var derfor, jeg lavede mig dø 3 gange. Ja, men det var... jeg var sådan, hver gang, så tænkte jeg bare, fuck, hvorfor respawnede du?